Er det en kunst at gøre et menneske lykkeligt? Kan kærligheden helbrede selv rablende galskab? I den magiske fortælling Gedebukken og Gravlilje får du svaret. Gedebukken er en mand, der har mistet forstanden og er lammet af angst. Gravlilje er en ung kvinde, der har mistet livslysten. De to er forbundet gennem usynlige skæbnetråde. Kan de nå hinanden? Selma Lagerlöf skrev romanen En herregårdshistorie, og med afsæt i den har jeg skabt min version. Jeg glæder mig til at fortælle den for dig.